Godmorgen og velkommen til Godmorgen Danmark. Og i dag har vi været Dingo i studiet. Godmorgen. Ja, godmorgen. Og du er pirat i Somalia. Det er jeg. Det er du. Hvor længe har du været pirat? Det har jeg 12 år. Jamen, er der så sket en stor udvikling for både siden... Ja, vi startede jo i sådan nogle små fiskerbåde og joller. Og hvad så har I så nu? Nu har vi fået et moderskib og en masse små hurtige speedbåde. Kan du fortælle os, hvad et moderskib er? Et moderskib, det er vores hus, og der bor vi, og det sejler rundt og gemmer sig i Adenbugten. Ja. Jamen, hvordan går capering så til? Det går til sådan, at vi har nogle spioner i Asien og Europa, og dem får vi så beskeder fra om store handelsskib, som der krydser Adenbugten. Så går vi ud, lægger os på lur i vores små hurtige speedbåd, og så går vi ud og kaprer. Ja, hvor lang tid tager det så? Det tager 15 minutter. Også fra nede i båden til I har et stort skib. Ja, Hvor stort kan skibet nu være? det kan være vel omkring 150 meter. På et kvarter? Ja. Det er rimelig godt. Ja. Hvordan gjorde I så for lang tid siden, inden I fik jeres små hurtige speedbåd? Der lå vi de der fiskerbåde og joller på lur i mange dage i Adenbugten også. Og der tog vi kun ud efter de små handelsskib. Så der lå I bare ventet på, at der kom en lille båd? Ja. Jamen, hvorfor er du ikke blevet fanget efter 15 år? Det er nok fordi, at de ikke har rigtig fundet ud af, at der har gjort noget i pirateriet. Vi har ikke haft nogen bagmand, og så kører projektet simpelthen videre. Ja. Jamen, det er jo godt for dig, at du ikke er blevet taget så. Ja, jeg er glad. Men vi har ikke mere tid nu, så du må komme godt hjem. Det gør vi.